What's up, boys? Hin her. Lady Death og Whisperer. Deal 1. Deal... What? Okay, jeg lige stop. Damage all the enemy minions until they have 1 health. Godt. Det var sådan set bare det, jeg prøver at sige. Og det, der sker, det er, at vi lige sletter det her deck, vi brugte sidst. Så laver vi et nyt deck, og jeg tror, det bliver noget Priest-combo, halløj. Og så siger vi, det er noget med noget damage. Og så siger vi, whenever this minion takes damage. Jeg tror, det bliver sådan et deck. Det der, så får vi et kort hver gang, den her skade. Den får angreb hver gang, den tager skade. Den får angreb. Den her, den buffer Cthune hver gang, den tager skade. Er det worth it? Hvad er der ellers af enrage minions? Ja. Lots of enrage. Jeg tror, det bliver sådan noget i den stil der. Og så kører vi Priest, sådan at lige snart vi så har en minion, som har rigtig meget liv, så kommer det til at gøre næs. Inner fire. Jo, hende kunne jeg egentlig også bruge. Inner fire skal vi også have. Der kan også power shield, og den der. Så vi rigtig kan hygge os. Jeg kunne egentlig også godt finde på at spille Light Whale, bare fordi så kan den blive healet om. Nej. Nej. At the end of your turn, give another random friendly minion en 1. Det kan være med til at buff. Så siger vi den der og den der. Det vi skal også have noget removal. Deal 1 damage to all minions. Dum ba dum ba dum. Det kan godt være, der er en anden obvious combo, som jeg overser. Men jeg kører den i hvert fald sådan her. Discover a friendly minion that died this game, summon it, sygt nok. Bum ba dum ba dum. Jeg tror egentlig, det er nærmest af det. Destroy all minions, ja, vi skal nok også lige have. Copy 3 cards in your opponent's deck and add them to your hand. Nej. Ja, lad os køre noget Lyra også, selvfølgelig. Den der kan vi også lige skal køre. Og så tænker jeg også Dragonfire Potion. Så tror jeg så bare det er det. Jeg tror sgu det er et deck, der godt kan håndtere hende. Nu ved jeg ikke lige, hvorfor nogle minions hun bruger, men det får vi at se. Det kan godt være, det er en forkert fremgangsmåde. Er det, min minions kommer til at være super squishy, men... Nå, okay, jeg har simpelthen en character her. Det vidste jeg jo ikke. Den er 30-1 simpelthen. Shall bring victory. What is this disturbance? My work here is not complete. Hvad er det her for noget? Jeg skulle faktisk måske have brugt Acolyte bare for at få noget combo-værk i gang i stedet for det her. Hvad er det her for noget? Den drager, der er chained. Can't attack or be attacked while damaged. I must not give in. Ej, nej, det kunne jeg jo ikke vide. Ja, spørgsmålet er, om jeg skal lave hele mit deck om. Bare for at få lov til at angribe med den der. I told you to finish off that dragon. Ja, så spørgsmålet om det var en god idé det her gang her. You're taking your sweet time. Slap sgu da af, Lich King. Ja, så hun laver det der ved eneste tur, så man skal bare kunne heal den der 4. Hvis man kan heal den 4, så kan den angribe. Ja. Det var... Jeg skulle beholde min Acolyte i hvert fald. Men jeg troede faktisk også, den lavede 1 damage, den der. Indtil at man kun havde 1 liv tilbage. Men det gør den ikke. Den laver bare damage på én gang. Kunne det godt se ud som om.
Sådan at for eksempel min Acolyte vil ikke tage 3 skade. Den vil tage skade én gang. Det må vi se her. Ja, den tager kun skade én gang godt nok. Okay, jeg troede de tog skade 1-1-1-1-1. Damn. Nu får der stadigvæk 2 kort ud af det. Ja. Okay, så skal man jo egentlig spille et healer deck i stedet. Det vil være bedre. Is someone injured? Og den er, kan jo heller ikke rigtig bruge på ham, fordi han har allerede sygt meget attack. Ellers ville jeg give ham 3 attack ved at bruge den på ham. Så what the fuck? Det er noget weird noget det her. Det er ikke sådan, man skal spille hende her. Jeg troede egentlig også, at hun lavede 1 skade hver gang. Hvilket ville gøre min kort lidt bedre. For så skulle jeg bare have 1 kort, der overlevede. Og så kunne det sådan smadre ind. Men det er jo ikke lige det, det går ud på. Kan jeg godt se med den drag der. Så i stedet, Circle of Healing giver den fuld HP. Den der er god. Giver den også fuld HP. Hende der kan vi draw kort med. Den der kan faktisk godt hjælpe mig. Hvis den får lov til at overleve. Det gør den nok ikke. Jeg tror lige vi spiller dem der. Bum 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 bum. Battlecry. Og hvad er det her for noget? Restore 10 health to friendly character. Det gider vi heller ikke rigtig. Men til gengæld, så gider vi godt hende der. Alchemist, hun kan også heal den. Holy Nova kan være med til at heal hende. Wrath of the Chained er egentlig også god. Kunne jeg forestille mig. Vi kører lige noget Dragonfire. Bare lige hvis det skulle være nødvendigt. Damage of healing and spells. Ja tak. Hvad er der ellers der kan heal? Er der noget? Ikke sådan rigtigt. Jo, vi kan godt lige tage dem der. De hjælper da lidt. Det gør dem der faktisk også. Restore 2 health to all friendly characters. Godt. Så det er vel bare planen, at det ikke bare er dragen af vores late game. Den, her er den, vi sådan ligesom placerer alt omkring. Han eller hende, hvad nu end han den er. Hvad fanden skal vi ellers køre? Skal vi så bare køre noget crazy shit? Vi skal prøve ham der. Han har ikke prøvet endnu. Summon a 1-1 copy of each of your other minions. Nej. Harfus, bare fordi han er sjov. Barnes, fordi han er sjov. Den der, den kan jeg hjælpe mig med at flot bordet, så at han har andre ting at angribe. Og den der, fordi han kan hjælpe med at tynde ud i de der små minions, han har rundt med. Okay. Det var ikke lige sådan, jeg havde regnet med, at det skulle starte, men sådan var det. Jeg troede, det var helt anderledes, den måde, hun lavede damage på. Ikke, at det ville ændre så meget. Og så alligevel de der enrage minions, jeg havde med 4-5 HP, hver eneste gang, de tog skade, fik de 3 angreb, så kunne de have fået sådan 12 mere angreb. Det ville altså have været lidt anderledes. Circle of Healing er jo helt vanvittigt. Den har altså 2 af. Hold op. Men jeg kan godt se, at jeg kommer til at skulle bruge noget card draw. Jeg tror faktisk ikke engang, jeg bruger Circle of Healing her. Fordi at den kan jeg ligesom altid bruge, men spørgsmålet er, om jeg ikke lige skal vente enten til, at jeg kan få en Northshire Cleric også, så jeg trækker kort. Eller måske til, at den også healer nogle af mine andre minions, eller et eller andet.
gratis, den her, ikke? Jo. Så den laver hun bare hver gang. Okay, Haunted Creeper. Okay. Man kan se... Fire gange skal min drage svinge. Det kan godt være, jeg bare skulle have forsøgt. Jeg har ikke så meget andet at lave lige nu i hvert fald. Man kan sige, jeg kan gøre det engang til med Circle of Healing, og så kan jeg gøre det igen med ham der, plus min hero power. Så er der ret godt i gang. Altså jeg synes ikke bare at finde en måde mere at kunne gøre det på. Ja, og så kan jeg gøre det igen næste tur med ham der, med min hero power. Og jeg kan faktisk gøre det med Holy Nova, med min hero power. Så, ej. Det var ikke meningen. Det var ikke meningen, det der. Shit også. Ej, det var træls, han lige skulle taunt der. Oh shit. This is not good. This is not good. This is some bullshit. Den får vi sgu ikke, den her. Do you grasp the futility of your actions? Hvis ikke han har spillet den taunt der. Og den spiller han så igen. Så Dragonfire Potion eller Lose. Eller den der kan jeg faktisk også godt vinde med. Eller jeg kan ikke, nok ikke vinde med den. Men jeg kan overleve med den. Kan den så dø, eller hvad? Okay, den kan ligefrem dø af det. Ja. Yeah. Hvad gør jeg så? Åh, oh, gud. Oh, dear god. Shit. I'm so screwed. Throw your weapon at a minion. What? Den er svær, synes jeg. And your hero. Uff, den er ellers var god. Yeah. Det var da en lidt træls lang kamp, det her. Og jeg tror ikke, jeg vinder den. Okay, shit. Så trækker han lige tre kort. Kan spille endnu mere træls ting. Åh, gud. Nej. Ja, så sidder vi her igen. Med endnu et loss. Endnu et loss, som jeg ikke helt
Færdig. Så prøver vi noget andet. Det er der egentlig ikke nogen grund til at gøre, fordi de får alligevel 1 HP. Lad os bare prøve noget card draw. 5-5 devils og... Vi tager bare noget crazy death rattle så. Det må være det, vi gør. Forresten, virkede wild egentlig mod de her helte. Det er sådan lidt i tvivl om. Nu prøver vi det lavet wild deck. Jeg kan da bare se, at de kort, de bruger i hvert fald. Det er sådan nogle rigtig wild kort. Fordi så er der altså kort, der er gode. Stalag og Fugen, som er fucking hårdt, hvis de får lov til det. Så bare en card draw. Skal den, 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 ja, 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 ja. Crazy death rattle her. Og så også til sidst Sylvanas, hun er helt vanvittig. Dragons, nej. Er der random death rattle, men er det dig, der skal have hand? Jo. Der er noget death rattle i gang her i hvert fald. Jeg ved ikke, om det fungerer på den måde. Men det er worth a shot, synes jeg. Nu må lige se, om jeg overhovedet kan bruge death rattle godt. Fra wild mod hende. Kan jeg garantere ikke. Jo, det kan jeg sgu godt. Okay. Men man må godt bruge wild kort. Se om det hjælper. Jeg tænker lidt, at jo, jeg kunne godt have brugt questen også. Bare for at heale mig op. Men... ja. Det kommer jeg sgu at smide questen i. My work here is not complete. Men samtidig tænker jeg også bare, at hende der 8-8'eren, som jeg får, hun kommer også bare til at have 1 HP. Så jeg vil hellere have nogle flere minions med death rattle effects. Jeg ved ikke. Nu har jeg så absolut intet, der healer ham eller hjælper mig på den måde. Det er nok egentlig heller ikke er godt. Fordi alle mine minions kommer stadigvæk til at have 1 HP. Er der ikke egentlig et kommet kort, der gør sådan lidt hero power, den ikke virker? Det tror jeg faktisk, det er. Det skulle godt være, at det heller ikke kommer til at fungere. Men jeg gider ikke til at gå ind og læse om det. Det er sjovere bare at eksperimentere lidt, synes jeg. Men de trader ikke. Nej, de går bare face. Fordi sådan er de. Der kommer hans taunt. Det er alligevel smart nok, de ikke trader den der. Ja, jeg er allerede sådan lidt presset, synes jeg. Hans death rattle minions, de knipper lidt min. Okay, gain 1-1 for each death rattle minion. Countered much. Det her deck, det kommer jeg heller ikke til at fungere overhovedet. Det skal simpelthen være noget control healing, ellers er det er alt for langsomt det her. Jeg kommer aldrig til at komme forbi ham her.
fast. Det var lige godt sandt. Det er den første, jeg har mødt, som rent faktisk er lidt svær. Men jeg tror til gengæld også, at vi bare skulle holde os til den første plan, vi havde. Den første plan, hvilket var Circle of Motherfreaking Healing. Flash Heal. Light Wall. Put a couple of random cards in your hand. Digga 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 digga. Dem der selvfølgelig, fordi hver gang de bliver healet, så går de amok. Time is a friendly minion. Resurrect. Den der kunne vi godt bruge, fordi vi har nogle spells, vi gerne vil have flere af. Dem der kan vi altid godt bruge, fordi de bare træls. Valens Chosen. Ja. Jeg skulle godt have lidt tvivl her. Jeg synes, den er faktisk lidt svær. Men jeg går derud fra, at det bare er den her approach, vi tager. Og så hvis vi bliver heldige på et tidspunkt, så fucker vi ham op. Lightbomb er selvfølgelig også god. Heal. Vi kan lige så godt tage nogle af dem her, der gør, at vi også kan gøre det. Den der for eksempel sammen med vores hero power kan gøre det. Den kan gøre det samme med vores hero power, og den kan gøre det samme med vores hero power. Og så skal vi have noget... Vi har double dragonfire, hvad med double lightbomb bare for at være... Vi har godt nok... vi har mange spells. Der er ikke rigtig noget til at komme forbi med. Jeg bliver sgu nok nødt til at køre... køre double death til de der taunt minions, som han kommer til at spille senere. Og hvis jeg kan death dem, så er alt godt. Lady Deathwish buff. Rigtig træls type. Vi prøver igen. Undoing versus Lady. Vi prøver igen. Jeg tror det her er det ikke vi har været tættest på i hvert fald, da vi sad halvdelen af HP'en. Har været lige ved til at tage fjerdedelen. Indtil han tårnet. My work here is not complete. Det er så begge to nogle gode minions det her. Eller gode kort. Hende kan vi trække kort med, og den her den summoner en Light Warden. Jeg har dobbelt Light of the Naru, så dem kunne jeg faktisk godt få på. Det bliver dumt. Jeg kan ligesom ikke... Jeg kan ikke både heal og Northshire Cleric næste tur. Ej, han bruger coin. Okay, Shadowwood Pain. Det var voldsomt. Det havde jeg ikke regnet med. Jeg tror faktisk... Northshire Cleric... Det gør vi. Is someone injured? Vi gemmer ham der. Vi gemmer ham der til en tur, hvor vi kan give den fuld HP down. Ja, okay. Godt nok. Så siger vi så siger vi heal you. Så får vi nemlig lidt kort. Og så siger vi heal you. Det kører bare. Så får du en attack, og så kan du faktisk straight med ham der. Det er rigtig lækkert. Right away. Godt nok. Okay, den start. Den start. Bare lad være med at straight ind i hende der, please. Tak. Thank you very much. Så skal vi næsten have dræbt ham der, inden han blev... Giver tre health til en minion. Eller skal vi bare køre på? Det
kunne vi også godt. I don't know. Det ved jeg sgu ikke lige. Dragonfire. Hvad er det, hvis vi healer dig og gør sådan der? Hold kæft, jeg kommer til at trække mange kort på hende der. Right away. Okay. Nu har jeg dobbelt dem her, hvilket vil sige, at jeg kan discover en circle of healing. Hvilket vil sige, at vi er godt kørende her. Er det ikke circle of healing, vi er ude i her? Vi kan godt spille Holy Nova, men så kan vi ikke spille andet. Vi kan også spille hende der og lade den angribe. Det gør vi faktisk. Just a pinch of foul creature. Stop toying with them and finish this death whisper. Den var svær den her, synes jeg. Hvis vi spiller den der explosion in your deck. Arcane explosion. Han spiller ikke den der taunt minion, hvilket faktisk bare er GG nok, tror jeg. Nej, det er det ikke helt. Nu er det GG. Lækkert. Det var det dæk, vi bare skulle have kørt med fra start af. Man skulle bruge dragen. Jeg prøvede for meget at undgå at bruge dragen. Hvilket bare var tåbeligt. Fik jeg helt seriøst bare en pack. Var det det? You seek to turn my own power against me. Do you know how many times I've ranked legend? Jeg kan godt lide humoren her. One of them. There are teeth marks in my cards. I told you to put them in sleeves. Jeg elsker virkelig humoren her. Lifesteal deal 3 damage. Damn. Det er også en pack, man får der. Er det godt nok bare packs, man får? Hvad fanden er det for noget? Er det så i det mindste gode packs? En pack for alt det der? Really? Jeg håber, det er en god pack. Really? Var det det? En pack? For alt det arbejde? Christ. Nå, men tak fordi I så med. Endelig fik vi besejret en. Og vi ses i næste video.